Jeg var projektleder for kolonihaveprojektet Den Bæredygtige Kolonihave. Og vi stod med en udfordring, en myndighedsudfordring, der handlede om at se på, hvad gør vi ved spildevandet i kolonihaverne. Vi vidste ikke rigtig, hvordan vi skulle gribe den an. For os var det meget miljømæssig bæredygtighed, det handlede om. Så vi blev enige om at tage fat i bæredygtighedspuslespillet, for at se, hvad det kunne give os. Og sammen med styregruppen lavede vi puslespillet og fik de inputs, der også handler om social bæredygtighed og økonomisk bæredygtighed, ud af det. Så lige pludselig var det ikke et miljøprojekt. Så var det et helt projekt, der handlede om bæredygtighed. Ikke bare miljømæssig bæredygtighed. Den største værdi, vi fik ud af at bruge puslespillet, var, at vi havde en meget videre indgangsvinkel til at gå i dialog med kolonihaveforeningerne, de borgere, der er derude. Fordi lige pludselig kunne vi se, at det handlede faktisk også om andet end spildevand. Nemlig, der er noget socialt, og der er faktisk også en stor økonomisk faktor, der er rigtig vigtig. Og det havde vi ikke set, før vi brugte puslespillet.